Hvad så alle sammen? Hej, ja, I har nok bemærket, at jeg ikke har været en video ud i rigtig lang tid. Og det er simpelthen fordi, jeg har valgt at stoppe. Næsten i hvert fald. Det jeg tænker mig at gøre, det er, når der kommer nogle specielle ting, for eksempel når jeg er på tur og sådan noget, så laver jeg nogle highlights eller et eller andet musik shit ind over sådan. Sådan nærmest en musikvideo, som jeg har gjort med min... Hvad fanden har jeg gjort det med? Min skiferietur og min tur til Lille Norge. Det er sådan, hvad jeg har tænkt mig at lave på YouTube, når jeg skal nogle steder hen, og jeg har mulighed for at filme og sådan noget. Men ellers har jeg valgt at stoppe af mit gaming-lort og min weekendoplevelse og hvad jeg ellers jeg har lavet. Fordi jeg føler ikke rigtig for at lave det mere, og... Ja, yeah, det er bare det. Men jeg vil så sige, hvis I gerne vil se flere videoer, som jeg så redigeret, så kan I komme ind på The Benjis kanalen. Det er en kanal, der er blevet oprettet for et par måneder siden, tror jeg, eller sådan noget. Det er en kanal til vores CSGO-klan, og der lægger vi CSGO-highlights ud og laver nogle montages også. Jeg er i gang med at lave noget der. Så hvis det lyder interessant, så hop lige ind på den kanal. Der er link både på skærmen, i mit ansigt, dejligt, og i beskrivelsen, og lige meget. Så det er sådan set alt, hvad jeg har at sige. Ja.